Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode af mig, der sidder og spiller Survival Games, sammen med Breum den her gang. Hey, og Breum har åbenbart rig på gems. Det er jo. Tog du et kit? Nej, det glemte jeg. Ikke det den her gang. Okay, vi står lige ved sådan en anden. Skal vi bare løbe væk? Okay. Eller løbe ind mod midten? Ja, er det meningen, der skal stå en oven i dig? Jamen, jeg tror bare, at der er åbenbart mere end fyldt. Okay. Er du efter mig? Jeg er efter dig. Okay. Man er jo hurtig alt muligt. Ja, ja, det er man lige til at starte med. Man skal ikke slå på folk, fordi så mister man det. Nå. Ja. Der er jo fyldt herinde med chests. Jamen, det er det, jeg lidt håber på. Okay, men du skulle være bedre, end jeg er til det her spil. Så jeg forventer carry hele vejen igennem. Jamen, jeg er ikke i form lige nu. Kan jeg fornemme. Det er alt for længe siden, jeg har spillet Survival Games. Øj, og det ligner bare, at du croucher rundt. Jeg har jo mange gems. Jeg har jo 10.000. Hvad? Ja. Hvor mange gems har du lige købt? Jeg har ikke købt nogen. Det er, jeg spiller kun sådan noget mixed arcade, når jeg livestreamer nogle gange. What? Det er jeg åbenbart god til. Okay, hvor er du henad? Skal vi gå ind mod midten den gang? Er det? Ja. Okay, så det, nu prøver vi at dig. Du fører alt, Brev. Okay. Kør en strategi. Yes, så. Jeg fik et våben, og jeg fik fandt Saki. Hej Saki. Kom med. Hej. Den her, det er vejen. Okay. Hvad har du for et våben? Jeg har et dual sword. Okay, det har jeg også. Der var en chest. Det kunne jeg lidt bruge. Oh, jeg bliver dræbt bagfra. Bare kom videre. Han tror, han kan noget. Jamen, han har ingenting, ham her. Wow, okay, så skal jeg ned. Så er den 9 med ham. Ja, okay. Oj. Jeg synes, at han slår mig mange gange. Han har virkelig meget liv. Der er en chest. Ups. Der er en chest. Jeg har en hjelm til dig. Jeg ved ikke, hvad snakker vi leder. Nej, guld. Upgrade. Okay, hvad vil du så gøre nu, Breum? Jeg vil jo tage det hus her. Okay, vi løber ind i huset. Det gør man den her vej. Ind ad døren. Eller den her vej, nej, jeg ved ikke. Jeg kan ikke finde ind i huset. Det er tricky. Okay, der er to spillere herover. Jeg kommer tilbage. Okay, den ene løber efter mig. Han får en i snart. Okay, jeg tror, jeg kommer til at slå dig. Det ved jeg ikke. Han har ingenting her med. Nej. Easy. Kill. Easy. Life. Okay, vi skal bruge noget mad på et eller andet tidspunkt. Jeg har masser af mad. Wow. Du har bare masser af mad. Hvilken teammate, altså. Okay, hvad vil du så gøre nu? Der er en derovre ved møllen. Er det en mølle? Skal vi gå ind og nakke ham? Ja. Der er to. Den ene har rimelig godt gear. Alle. Okay. Det er bare din strat. Det er bare tons. Ja. Jeg kan godt lide din strat. Man kommer ind herom. Jeg kan ikke komme ind i møllen. Han Breum, jeg kan ikke komme ind. Han har lidt bedre ting end mig, og han kaster mig op i luften. Jeg synes ikke, det var sjovt. Nu spiser han mushroom stew. Nu. Så er det ni med ham, altså. Okay, der er en hjelm til dig. Et par sko til dig. Ej, hvor dejligt. Guldsfærd, hvis du lige vil se lidt mere fancy ud. Det vil jeg gerne. Jeg tror, det er alt det, vi kan bruge her. Der kommer en, som ikke har noget. Rolig, Breum. Easy. Don't worry. Jeg ved ikke, hvorfor jeg spildte en pil på det der. Sådan. Han havde simpelthen én bogen på sig. Hvor sådan der. Jeg har en sneen der til dig. Hvis du vil have sneen. En sneen der. Sådan. Og en kompas, hvis du vil have sneen. Ej. Samlede du bare de alt deroppe, jeg stod og droppede? Ja, det kommer jeg til. Okay, fantastisk. God plan. Okay, hvor skal vi hen? Det er mig, der fører. Det er dig, der vælger det jo. Det er den her vej. Okay. Så ikke kan du mærke, vi vinder nu. Nej. Nej. Det er lidt for tidligt at call den, synes jeg. Okay. Så, nej, ingenting. Altså, jeg kan mærke, det gik bedre end de andre spil, men lige frem at sige, at vi vinder den. Jeg føler, der er lang vej. Nu kommer jeg til at kaste et eller andet. Det var min... X. Nå, nej. Er du sådan en X-man? Måske. Jeg valgte ikke noget, synes jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er noget, man bliver automatisk. Okay, der er en herovre. Okay. Guldkrigeren, som de kalder ham ude i byen. Ni med ham, siger jeg. Ja, han har kun en økse, og den er lavet af sten. Så den er... er det et boost, det der? Ja. For satan da. Hvilket... Pro strats. Teamplay. Okay, jeg tror ikke, at han havde noget sådan voldsomt godt. Havde han ikke en guld chestplate? Nå, mangler du sådan en? Det gør jeg. Og der er en herovre på den anden side af floden. Han løber.
Supply drop, er det noget, vi gider? Se, det vil nok være, vi kan få noget iron armor ud af det, så det vil måske være meget smart, men nu går vi lige efter ham her, synes jeg. Okay. Det var det, som om jeg kom til at tage lidt føring igen. Sådan, okay. Han havde heller ikke noget. Ikke noget voldsomt godt. Okay, det der supply drop. Det vil vi gerne hen til. Vi skal den her vej. Sådan. Okay. Man kan, der plejer at være sådan, når vi nærmer os, så er der sådan en stor beaconstol, vi bare kan gå hen til. Skal de se? Nå, nå. Oj, det var ikke dig, der boostede. Der er en bag mig. Okay. Jeg er ikke med dig. Du. Ah, nej, men jeg har bedre gear end han har. Easy. Skal se. Okay, hvor er det den her hen? Okay, vi skal den her vej. Ja. Hvordan har jeg fået et stykke C på mig? Jeg var også med fancy. Og jeg kan se beaconen. Okay, det kan jeg også. Ui. Vi skal skynde os bredere om. Ja. Løb! Hvordan kommer man derop? Der tror jeg ikke, vi når hen. Okay, jeg kom med. Det når vi. Ah, måske ikke. Men der, hvis, vi kan være så få dem, der er derop. Og vi skal passe lidt på sneen. Okay. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer herop, Brian. Det her var tydeligvis ikke den rigtige vej. Man gør sådan her. Kan du bugge dig op igennem? Ja, det er der ikke nogen siger sådan noget. Så bliver vi bare bandet, måske. Jeg ved det ikke. Prøv at høre. I got this. Vi der må er en, det. Som måske kender os. Der kender os? Der er en, der skriver Osaki. Prøv at høre. Åh, den gløder. Prøv lige at se. Gløder den også for dig? Ikke for mig. Diamond Axe, vil du have den? Nej, jeg klarer mig. Hvad vil du have de der to ting? Bare tag dem begge to i stedet. Jeg tager begge, altså. Prøv at høre. Du nakker bare begge to, altså. Okay, nu smider jeg det der væk. Det kunne jeg egentlig bruge til at lave pile af. Hvis vi finder et crafting table, så vil jeg gerne stå og lave nogle pile. Det er i orden. Okay, nu vil jeg altså mene, at vi vinder den her sag. Du tror ikke, det er for tidligt at call den stadigvæk? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Det er nu. Nu har vi den. Men hvem af os vinder den, tror du? Det kommer til, altså vi kommer til at ind i noget deathmatch. Nakker ham den anden eller de to andre, der er derinde. Ja. Og så bliver det nok højst sandsynligt 1-on-1. Det gør det. Ui, jeg kan høre en, der slog sig. Ja. Der var altså noget fyrværkeri. Ja. Døden. Prøv lige at crouch. Okay, han er i den her retning. Vi finder ham. Jeg kan se ham. Jeg kan også se ham. Jeg er ikke lige så langt som dig. Prøv at, han skal ni. Han er en enchant. Okay, så er det ned. Han skal ni. Øj, de starter deathmatch. Tror du, han får lov til at løbe ind til deathmatch? Måske. Det får han ikke lov til at breve om. Han løber de her lyde sneen. Det er rent suicide. Kan jeg lave et eller andet fancy cut-off, så jeg sådan... Det ved ikke, kan du give mig et skub med fiskestang måske? Ui. Jeg er slet ikke så tæt på det. Så vinder han så meget, så bare giver mig enis. Oh god, nu spiser han sådan en mushroom stew. Ui! For det er konge, det der breum, altså. Whoop. Så lige pas lidt på sneen. Okay, der er ikke rigtig noget, tror jeg. Okay, der er på iron boots, hvis du vil have dem. Ja, nej, de... jeg mener, er det ikke det samme? Jeg er ikke sikker. Som guld? Ah, det tvivler jeg på. Ej, nu kommer jeg til at smide mine sticks. Det kan vi ikke. Sticks. Ups, nu samlede jeg alt op. Ah. Øj, så tyder jeg så sne på dig. Det. Prøv at. Jeg får det ikke. De sticks, de er ikke så vigtige. Okay, iron boots er en halv bedre. Så tror jeg. Og hvilken halvdelen bedre? Så tror jeg, det er hjelmen, der er ens. Det er godt. Ja. Og der, ej, vi gider ikke skal det. Skal vi bare skrive DM for at starte? Nej, vi skal finde crafting table. Okay, så vi skal jo ikke DM. Har du en, nå, det synes han. Om jeg har en hvad? Iron sværd. Vil du have min økse nu så? Ja. Fandt du iron sword? Ja. Ja, jeg vil gerne have min økse. De er vist lige meget værd, mener jeg. Ja, man kan bare blokke med sværdet. Ja. Ikke at jeg kan finde ud af det, men... det kan man. Det kan man. Okay, nu... Kan du se, vi løber direkte ind i sne. Breum! Ah. Breum! Det er en dårlig strat, det vi er ude i. Ja. Se. Er det ham? Nej, ham der, som skrev dit navn. Han er vist død. Vi er mod Maja. Det kan også være en hidden. Det kan det. Er det ikke han? Han hed... Ham skrev dit navn, han hed i hvert fald Jakob, som i Jakob. Eller... Det er nok højst sandsynligt end han. Andre pigenavn, som starter med Jakob. Kan vi nogen? Vi kan ikke nogen.
dang it. Okay, hvad, hvorfor kan vi ikke komme... Okay, så er der det match. Okay, hvor er Maja? Jeg kan ikke se nogen. Jeg kan se dig, sådan du blinker lidt. Herover tror jeg. Jeg kan se en tag i. Ja. Jeg løber direkte hen mod ham hende den. Yes. Det er en brawler. Oh god. Oi, ej, den er død. Oi. Skal vi så lige give hinanden et par sekunder? Jeps. Hvor mange armor bar har du egentlig? Jeg mangler 3,5. Jeg mangler 3. Okay, nu så skifter jeg mine boots ud. Nå, det er rent fair play for din side af. Ja, er der nogle guld eller chain boots? Der er nogle chain boots. Sådan var du, Nick. Sidste episode, der smadrede han mig bare med et diamondsvær. Okay, nu... Sådan der. Så har vi det samme. Okay. Og du har Iron Sword, jeg har en Diamond Axe. Jeg har en bue med 3 pile. Det klarer vi nok. Er du klar? Vil du have en bue, og så, får du, så har vi en pil hver? Nej, ja, det er fint. Jeg er klar. Okay. Er du klar? Ja. Tæller du ned? 3, 2, 1, go. Jeg er for enig, så jeg kan mærke det. Nej. Hvad er man giver mig for meget enis? Fisk, kom væk! Okay, nu er det, jeg må bruge mit hemmelige våben. Wow, du giver mig simpelthen en chance. Du mobber mig simpelthen direkte ud af banen, altså. Okay. Rolig. Ingen gang med fuld lige armor kunne jeg... Det var ikke engang lige, jeg havde et iron-svær. Rolig, Breum. Jeg kaster mig i støvet. Jeg siger GG. Breum LeBaus. Sådan. Og jeg fik alle mulige gems for den der. Jeg har 644. Det går også fremad for mine gems alligevel. Nå, det var et godt spil, Breum. Det var det. Og det var hyggeligt at have dig med. Har du en outro, du vil fyre? Jeg har ingen outro. Jeg har hverken outro eller intro i min video. Det bliver sådan noget mærkeligt akavet. Der er en mand, der ligner bacon. Han forsvandt. Nå, okay. Det var en dårlig outro. Vi skal skynde os ind i 20 sekunder. Mange tak, fordi I sad så med. Smid et like, hvis du kunne lide en episode. Gå ind og tjek Breum ud, hvis han har virket interessant. Og ellers ses vi i næste episode. Farvel.